Ja, hvis du prøver at åbne op, Christi, så kigger vi lige på den. Ja, den er jo helt skæv, den der. Det ligner en Oldenburg. Ja, så kan jeg da godt forstå, at den har drillet. Jeg skal nok lige bruge brillerne, Dalsgaard. Hvad, Dalsgaard? Var du oppe at slås her i weekenden? Ja, for helvede. Så HP Krøller og mig, vi ender i Esbjerg på noget western bar. Så er I på drukkeriet der igen der? Kraften med tro, du. Så kommer jeg op i baren og skal sidde på en eller anden sadel deroppe. Så frem med et Ellis Lasso der, hva'? Jeg kører bare ølbong og højt humør og lækre damer, du. Det kører bare. Så skal jeg scores. Det kan du sætte ned med, tror du. Så kommer der et eller andet skrummel op og siger, at jeg har taget hans plads. Ja, for fanden, mand. Han ved bare ikke, hvem han dealer med der. Det kan du sætte ned med, tror du. Så siger jeg, har du taget min heste? Så kommer han kraftedeme tilbage, så spørger han, om jeg er med udenfor. Det er stakkels fyr, mand. Ja, det spørger man ikke om. Nej, det spørger man ikke det om. Kan vi da godt, hvis du tror, det hjælper. Ja. Så rykker vi kraftedeme udenfor, så står der 3 store brød derude på vejen der. Så skal de have stryg der, når alle kommer ud. Nej, så får jeg en flaske i nakken og går ud som lys. Og HP kommer med backup der. Nej, jeg ender op på hospitalet. Han har bare springkniv med og knogjern. Det er bare kæmper bare HP og Adele. Kæmper bare back to back. Og Krølle han sidder bare inde i sikkerhed. Og bare kalder bombefly over radioen. Airstrike der. Der bare drysser ned med napalm. Og flidsbur der med sprængstoffer i. Når det virkelig... Den er ikke god. For fanden nej. Ej, jeg tror, vi skal sgu bestille en ny tid. Ja, det bliver for omfattende. Ja, må jeg lige få mine briller. Ja, du må godt skylde, Christi.